På Birkerød Gymnasium der har vi skabt et miljø for vores eliteidrætselever med BG og eliteidræt. Og her bliver eleverne en del af et stærkt fællesskab med en masse kompetencer, som skal være med til at understøtte deres udvikling i sportsligt, samtidig med, at de kan tage sig en gymnasiel uddannelse. For at optimere elevernes tid, så har de fri adgang til skolens styrketræningsrum, også kaldet pusterummet. Og her kan de gå ned 24/7 efter skoletid i weekenderne, og hvornår det passer dem, og der kan de styrketræne. Samtidig så tilbyder vi også eliteeleverne morgenmad på skolen, hvor de kan spise henne på BG's kostskole. Og her er maden tilberedt til eliteidrætsudøvere, så de får den rigtige brændstof, som der skal til, for at de kan yde både i skolen, men også i deres sport, efter de har været i skolen. Derudover så har eliteeleverne fri adgang til en hvilelejlighed, som kun er for dem, og her kan de gå ned i mellemtimerne eller efter skole, før skole, hvornår det passer dem. Og der er køkken og sofa og afslapningsområde, og her der kan de sidde og lave lektier, lave afleveringer, snakke med hinanden og igen få det her fællesskab på tværs af sportsgrene og på tværs af årgangen på skolen. Som eliteidrætskoordinator er det min fornemmeste opgave at sikre elevernes sport, så udviklingen går hånd i hånd med det, som de er her for, nemlig at få sig en ungdomsuddannelse. Selvfølgelig gerne have, at de fastholder deres sport og deres motivation for den, men i sidste ende så skal de jo også have en hue på hovedet med et godt resultat efter nogle mindeværdige år på Birkerød Gymnasium.